Kære dagbog. Da jeg vågnede i dag, var min familie gået ned til søen. De havde forladt mig, så jeg var helt alene. Jeg ville ned og svømme med dem, men var bange for, at de ville nappe efter mig, eller fortælle mig, at jeg var en grim, bedrøvet ælling. Men jeg valgte at gå derned alligevel. Jeg vælger at svømme over til dem, men de svømmede bare væk fra mig og talte grimt om mig. Ved spisetid i dag gik vi over til andegården. Hønsene og ænderne råbte om mig. Du går ikke til her, gå din vej, rap, rap. 2 af de største ænder kæmpede om et ålehoved. Pigen, der kom med mad, sparkede til mig flere gange, og så grinede hun bare af mig. Så jeg fik ikke noget at spise, og så gik jeg min vej. Senere nede ved søen kom mine søskende. De blev ved med at svine mig til, og til sidst fløj jeg min vej, og nu ligger jeg her i en eller anden dam. Min mor er sikkert ligeglad med mig. Hun er sikkert lykkelig uden mig. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at komme tilbage til dem. Hilsen den grimme ælling. Kære dagbog. I dag har været en fantastisk dag. I starten af dagen var det meget trist, men det endte med at blive den bedste dag i mit liv. Jeg svømmede lidt rundt i den dam, jeg havde sovet i de sidste par nætter. Og så kom der nogle store, flotte, smukke, fantastiske fugle. De kaldte svaner. Jeg ville svømme hen til dem. Da jeg kom hen til dem, sagde jeg, dræb mig, for jeg vil ikke dø af høns, ænder, katte eller andre dyr, kun svaner. Efter at have sagt det, kiggede jeg ned i vandet, og så jeg mit eget spejlbillede. Jeg lignede en af dem. Så svarede en af de smukke svaner. Hvorfor det? Du er jo en af os. Efter svanen havde sagt det, kom der 3 børn løbende ned til dammen, og den ene råbte, se, der kom en ny svane. Det er den smukkeste af dem alle. Efter det fløj jeg rundt med dem i hele landet, og så jeg en masse smukke ting. Men hvert år, samme dag, fløj mine venner og jeg hen til den dam, hvor jeg indså, jeg var en svane. Hilsen mig, svanen. If I had £1,000,000 for every time you let me down.